Søndagens første kamp i Premier League er samtidig et London-brag mellem Chelsea og Arsenal. Arsenal kom på benene igen mod Bournemouth 3-0, men batter det noget som helst, når de gæster Stamford Bridge, Emil? Det er jeg ikke sikker på. Jeg tror nok, der er et par Arsenal-fans, der sidder med panderynker inden det her besøg på The Bridge, hvor Conte jo i midtugen mod godt nok en relativt overkommelig modstander i form af FCK's overmænd, Carter Bach, virkelig viste, hvor bred hans trup egentlig er, så de vinder med tennissifre i Champions League. Det er trods alt noget, ikke? Selv mod Carter Bach? Ja, selv mod Carter Bach. Jeg er ikke sikker på, at det ender med tennissifre her, men omvendt har vi jo set Arsenal for nylig falde fuldstændig sammen ude mod Liverpool. Ja, lige præcis, og det er jo den her udbanestatistik, der måske bekymrer Wenger en smule. Og sidst, de stod på den her bane i Premier League-regi, der tabte de 3-1. Jeg kan sådan set godt se noget lignende ske i en kamp som den her. Og en fyr som Alvaro Morata, som virkelig har fået en god start i sin nye klub, han blev sparet i midtugen mod Karabakh. Må ikke han få puttet en enkelt pind ind, og hvis han scorer, så vinder Chelsea. Må den her defensiv, der har lukket 5 mål ind i 2 udkamp? Ja, lige præcis. Så mit spil kommer til at gå på Morata-mål og hjemme sig. Det giver odds lige omkring 3. Det spiller jeg. Ja, det er flot. Arsenal har tabt deres 2 første udkamp endda uden at score, så jeg finder det svært at begrunde, hvorfor de skulle stjæle point på Stamford Bridge, hvor Chelsea holdt dem i et jerngreb i sidste sæson. Ikke desto mindre, så må det jo altså lades Arsenal, at de har scoret mod Chelsea de 4 gange. Conte og Wenger har stået over for hinanden, og de vandt FA-Cup'en, de vandt Community Shield med mandskaber, hvor man tænkte, især FA-Cup'en, at her har de ikke en chance mod ufattelig formstærkt mesterhold, og ikke desto mindre formåede de altså at nedlægge Chelsea på det tidspunkt. Og det gør ondt på Contes selvforståelse. Ja, det gør helt klart ondt. Samtidig har Chelsea indkasseret i 3 af deres 4 ligakampe indtil nu, så jeg tager chancen på 1-tallet, kombineret med, at begge hold scorer undervejs.